I dag åbnede kronprinsesse Mary officielt Dansk Flygtningehjælps nye sprogskole i Aarhus. TV2 Østjylland, goddag. Sådan her så det ud, da kronprinsesse Mary i dag var med til at åbne den nye sprogskole Lær Dansk i Aarhus. Skolen skal sætte skub i sprogundervisningen i Østjylland. I første omgang er hovedparten af kursisterne dog udenlandske eksperter, der er kommet til Østjylland for at arbejde. I dag åbnede kronprinsesse Mary Dansk Flygtningehjælps nye sprogskole i Aarhus. For eksempel, hvad siger du? Så gik jeg rundt og tænkte, hvad er det for et ord? Og så, da jeg blev modig nok til at spørge, så fik jeg forklaring, at det var faktisk 3 år. Hvad siger du? Hvad siger du? Så det er ikke det nemmeste sprog at lære. Nej, dansk er ikke det nemmeste sprog at lære, åbenbart heller ikke for en kronprinsesse. Efter hendes tale fik hun en rundvisning på Lær Dansk-skolen, der hører under Dansk Flygtningehjælp, som kronprinsesse Mary er